Det kan være svært at lade være med at grine, John. Ja, når man kommer frem bag en blomsterbusk. For eksempel, måske. Og det kan også være svært, når man skal lave tv-spil i USA. Ja. Og det skal vi se her, et lille eksempel med Carol Burnett, der kommer her. Hun kan ikke lade være med at grine. Ja, jeg ved ikke, om de nogensinde kommer igennem den sketch. Vi skal se. Det ved John godt. Ved du godt? Det vil du ikke fortælle os? Nej. Det er en hemmelighed. Ja. Det får vi aldrig at vide, måske så. Nu nogle flere eksempler på, at tingene ikke er til at kontrollere. John er heller ikke til at kontrollere. Noget af det, der er svært at kontrollere, det er børn og dyr. Og måske også John nogle gange. Ja, John kan gå helt grassat. Nej, det skal sådan nogle ting der finder John på. Og sådan nogle John, er du færdig, John? You look like a sailor crusty pretty that's been blown up. Come on, Shannon. Now, here's Bill and a young friend entering a petting zoo. Watch your step. Got a little dialogue there, didn't we? You know, children seem to have a natural fascination for animals and petting zoos like this one. They provide an excellent opportunity to introduce young people. What's the matter, Shannon? Ja, John. Ja. Tiden løber. Vi skal lige spejle lidt. Nej, vi skal ikke spejle mere. Selvom John er en spejlemand, kan man sige, så er tiden gået. Nej. Og vi Nu skal vi til. Nej. Vi skal sige farvel nu. Så kom. På gensyn næste uge. Kom du lige tilbage. Ja, kom tilbage. Godt, kast den afsted igen. Okay, godt. Om et øjeblik så fortsætter vi programmet på TV3 med den ambitiøse og succesfulde skilsmisseadvokat Sydney Guilford. Og husk så, at det er herefter, at vi viser den amerikanske film I Satans klør.